Brintsamfundet. Der findes allerede forskellige former for vedvarende energi. Vi har f.eks. solceller, der udvinder energi fra solens stråler, og vindmøller fra vindens kinetiske energi. Disse bæredygtige energikilder fungerer godt til at sende elektrisk energi direkte ud til forbrugerne. Men der er også nogle problemer ved vedvarende energi. F.eks. skinner solen kun om dagen, og vinden blæser ikke i takt med energiforbruget. Samtidig er det også meget problematisk at oplagre energien, som bliver produceret herfra. En løsning på det her problem kan være at benytte den overskydende energi til elektrolyse. Ved elektrolyse leder man strøm gennem vand, hvilket spalter vandet op i de to grundstoffer, det er bygget af, brint og oxygen. Brinten kan man så gemme i store tanke eller hulrum under jorden, som vi så senere kan omdanne til elektrisk energi via en brændselscelle. Her omdanner vi altså kemisk energi til elektrisk energi, der kan sendes ud til forbrugerne. Vi kan også sende brinten ud i brintbiler, der omdanner den kemiske energi til mekanisk energi, igen ved hjælp af en brændselscelle, der så sidder i bilen. I fremtiden kan brint altså meget vel blive bindeled mellem vedvarende energi og energiforbrug til f.eks. el og transport.